På mandag i Zulu Djævleræs gælder det alfahannernes kamp mod alfahomoen. Yeah! Der kan ikke være et Zulu Djævleræs uden mig. Så jeg vil nok være lidt svin. Du skal digte en Jim Lyngvild / moddiktatorens, skal vi kalde det med. Jim har jo besluttet sig for at være homoseksuel, for at han kunne få lov til at køre som pige. Det dumme svin. Der er aggressioner og højt belagte håndmadder i Zulu Djævleræs. Mandag 21.50. Hvis du lige giver en halv meter mere, så giver jeg et blæk.